I forbindelse med, at der skal en masse nye kollegaer på holdet her i Team Snevagten, så har jeg selvfølgelig gjort mig en masse tanker om, hvordan får jeg folk rigtig godt ind i biksen her. Vi er ikke færdige nu, så det er en proces ongoing, men det, der i hvert fald står tydeligt og står klart for mig, det er jo det, vi historisk set har slækket lidt på, og det er onboarding-forløbet, inden de starter og når de starter. Så det kan jeg love dig for, bliver knivskarpt den her gang. Så lige nu sidder jeg laver klassisk kold canvas på LinkedIn, og det vil sige, at jeg sidder sandsynligvis og skriver til din bedste sælger lige nu, og skriver hej, er du glad, hvor du er? Og hvis de siger, nej, det er ikke, så skriver jeg, hallo, kig lige på mig, jeg er lækker, ikke? Det er fedt kontor, det her, ikke? Så David, han skriver en øl om lidt, ikke? Altså, så det er helt klassisk. Hvordan driver vi talenter frem? Hvordan får vi talenter til at kigge på os? Hvordan får vi ind og kigge på Snevagten som værende en fed arbejdsplads? I forhold til folks professionelle niveau, afhængig af hvor de er nye eller gamle, så vil jeg godt have en blandet landhandel ind. Det der er i det, jeg er ikke fastlåst på fra starten af, men det er klart, der er nogle stillinger, hvor jeg søger mere erfaring end andre steder. Der, hvor jeg blandt andet kigger på seniorsegmentet, det er en stilling, hvor vi sidder og skal håndtere eksisterende kunder på customer success niveau, hvor man måske godt kunne overveje at sige, kan vi tage en med noget rigtig meget erfaring ind til at drive nogle ting her, som skaber rigtig stor værdi for den eksisterende kundemasse, eller skal vi gå med et ungt menneske, som ikke har så meget erfaring, eller hvordan skal vi gøre det, altså hvor kan vi sætte noget præg henne? Så holdning er i hvert fald væsentlig, og selve evne kan vi så tillære. Det vil jeg også vurdere som værende vigtigt for mig. Den kan kun skrive 20 millioner, den der lommeregner. Det er ikke ambitiøst nok, David. Du må over en anden afdeling, for du skal jo åbenbart ikke til munden.